Mit navn er Adi Daddy, og mine gæster i dag er influent og co-founder af Gemwear, Carla Alaidi, og professionel skateboarder og OL-deltager Rune Glifberg. Jeg har inviteret Carla og Rune med for at få et indblik i den energi, de finder i alt fra et stærkt outfit til at cruise gennem byens gader og i fællesskabet omkring dem. Velkommen til The Corner, denne gang på hjørnet af style og skate. Velkommen til. Tak. Og tak fordi I ville være med i dag. Vi sidder under Knibbelsbro, og dagens tema kommer til at handle om energi. Så vi kommer til at spørge lidt ind til jeres drive, og hvordan I holder energien oppe, både når I er oppe og nede. Men inden vi starter, så vil jeg rigtig gerne høre, først og fremmest, hvordan starter I et outfit normalt? Jeg tror, at jeg personligt skal sådan tvinge mig selv til ikke bare at tage joggingtøj på. Altså det er sådan første, men sådan, når jeg vågner, så er det virkelig sådan, jeg skal tage mig sammen for at lave et ægte outfit. Så det starter der, og så tror jeg sådan, det er ikke rigtig en sådan kategori, det er mere sådan, jeg har virkelig meget lyst til at den der trøje på, eller de der par bukser, og så sådan styler jeg det lidt derfra. Det er ikke fordi, jeg starter ikke med bukser, eller sådan. Jeg er sådan lidt på samme måde. Hvis jeg har et eller andet item, som jeg synes er super fedt, så er det ligesom, så må det være ligesom starten på det, og så prøver man ligesom at sætte noget sammen ud for det. Jeg kan godt have sådan lidt tendens til, at der er noget med nogle farver og nogle ting, der gerne må matche. Der kan godt være sådan lidt OCD. Det er måske ikke sådan helt on trend, men altså, det er sådan, som jeg godt kan lide det. Sådan at hatten skal matche med skoen, eller måske sådan tasken. Jeg skulle sige tasken og skoen, men det er måske mere dig. Tasken skal med. Ja, præcis. Carla, er der noget fra din barndom, som et stykke tøj, eller noget fra din barndom, som du kan huske specielt? Min mor har mega god smag, så jeg har altid, altså før jeg selv måtte tage tøj på, så har jeg set ret cute ud, eller sådan ret tjekket ud, og jeg havde især sådan en rød bikerjakke, altså sådan da jeg var 2 år eller sådan noget, sådan en lille helt stiv, jeg tror sådan, den har nok ikke været særlig komfortabel, men den var virkelig sej. Den håber jeg tror også hun har gemt den et eller andet sted. Ja, den kan det er sådan en, der går videre i generationer. Ja, det okay, stilet. Det lyder fedt. Ja. Sådan en rød læderjakke. Ja, præcis. Ja, ret cute. Ja. Og så man kan knap nok bevæge armene eller noget. Nej, det er sådan helt stiv lille sådan 2 år. Ja, nej. Hvad med dig, Rune? Jamen, jeg tænker meget på sådan en skjorte, som jeg købte af mit barndomsidol Nicki. Og så blev jeg bare dybt forelsket i den her gule, kortærmede skjorte, som godt baggy og sådan totalt Cali-style. Men til dem, der ikke ved, hvem Nicki er, kan du så kort fortælle? Jamen altså, Nicki var jo vores allerførste professionelle skateboarder i Danmark, og var professionel skateboarder i Californien, da jeg startede med at skate, så det har været omkring 86, var han allerede en højt profileret skateboarder på verdensplan. Okay, sejt. Så at få lov til at købe den her skjorte af ham var jo bare for vildt, altså. Noget af det, jeg synes, der var mest interessant at ligesom vise frem som influencer. Det kunne måske være alle mulige fede skatespots, man har set rundt omkring. Mit tøj, ikke? Og alt det lækre swag der, er det ikke det, influencer gør? Kulturen, mine venner, alt der sådan omhandler skateboarding, det er nok noget af det, jeg synes, der var mest interessant at ligesom vise frem. Men kan du huske, hvornår du for første gang begyndte at interessere dig for sådan skateboard? Jamen, jeg blev introduceret til skateboarding gennem en kammerat fra min skole, og så kørte vi lidt ned ad nogle bakker og så videre. Sådan, hvor gammel var du her? Jamen, der var 11. Okay. Så fandt jeg en lokal skatepark, Herlev. Så jeg Nicki skate der, og så var det all over derfra. Så var det bare sådan, det skal jeg fucking lære. Fordi det var for nice. Altså, han kunne lave handplans, han kunne flyve airs, og han kunne lave alle mulige vilde ting. Og hvad med dig, Carla? Hvordan startede din passion for sådan æstetik, og hvordan har din karriere taget form af det efterfølgende? Det har helt sikkert også startet med min mor, som jeg nævnte lige før. Sådan, hun har altid arbejdet med stylist, har altid arbejdet med mode. Så det er helt sikkert hende, uden at hun overhovedet har prøvet det, sådan, der introducerede den del for mig. Og så havde jeg en blog, da jeg var de der 11 år, tror jeg, vi er mange, der har haft. Men ja, det havde jeg også. Website-blog? Altså sådan en blog. Før Instagram, altså ikke? Før Instagram var en ting. Og altså sådan ærligt, jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg har haft den eneste læser. Jeg tror sådan, det har været mest bare for at gøre det. Men jeg var sådan rimelig consistent med det. Og sådan, og det kan du huske, hvad den hed? Nej, jeg tror bare, den hed mit navn måske. Okay. Det mener jeg. Dengang var der ikke noget, der hed influencer, så vidt jeg ved. Det var sådan, det var bloggere, hvis der var noget. Og sådan, jeg anede ikke, at det var noget, man overhovedet kunne gøre til en levevej. Eller sådan. Og så kom Instagram, da jeg var sådan noget 12-13 eller sådan noget. Og så tror jeg bare, jeg brugte det lidt på samme måde. Altså, jeg har aldrig rigtig brugt Instagram til andet end
æstetik, og så var der brands, der rakte ud og spurgte, om jeg ville have ting, og sådan, what, kan jeg få det gratis-agtigt, hvad sker der? Ja. Lidt surrealistisk følelse. Nej, så surrealistisk, ja. Så gav det bare mening her for sådan noget 6 års tid siden, eller sådan noget, at sige op på mit fuldtidsarbejde. Jeg arbejdede i en tøjbutik på det tidspunkt, for at lave det. Ja, så det er som om, det er bare sådan, det faldt bare lidt ned i turbanen-agtigt, det gav bare mening. Ja. Du er også co-founder af brandet Gemwear. Hvordan kom det til efterfølgende? Det er en lidt anden historie. Jeg mødte min partner, Ella, og dengang snakkede vi om, at sådan, vi ville gerne lave et brand, os to. Og så her for nogle år siden, så var hun sådan, det er nu, at vi skal det. Og så blev jeg bare oversalt, og så er det heldigvis fungeret rigtig godt. Så er I bare sprunget ud i det? Ja, sådan er det jo nogle gange. Det er fucking vigtigt. Det er det der med at springe ud i det. Og det kan jeg virkelig svært ved. Altså, jeg tror virkelig sådan, jeg befinder mig meget ret godt i, når det bliver trygt, og jeg ligesom ved, hvor der rent faktisk sker noget. Det er jo netop, når man sådan, okay, nu må jeg have ondt i maven i et halvt år. Altså sådan, men jeg må lige, nu skal jeg rykke mig, nu skal jeg lige ud af grænserne, der er, så meget, og sådan tro på det. Ja. Det takker jeg Ella for. Det er hendes skyld, at der er en fun fact. Kuglestol, for det har jeg engang vundet bronze i, da jeg gik til atletik. Jeg var jo 10 eller sådan noget, så jeg tror måske bare heller ikke, der stillede så mange op. Men den blev bare fyret afsted. Jeg tror, det skulle komme fra hoften. Jeg kunne forestille mig, at begge jeres job er noget, der kræver ret meget energi generelt. Rune, hvordan lader du op, når du skal noget stort? Jamen det er meget forskelligt. Jeg kan godt sådan lide at lukke mig selv lidt ind i mig selv nogle gange. Sådan inden en stor begivenhed, hvis det er en konkurrence eller sådan et eller andet, jeg skal, hvor jeg ved, okay, nu skal jeg virkelig være på. Så kan jeg godt sådan gå sådan og hvad skal man sige, værne omkring den her energi og ligesom holde den inde i mig til så lige pludselig, og så når man kommer ud og står i den her situation, så har man et eller andet overvæld eller et overskud af energi, som man så kan komme af med og så virkelig bare give 100%. Ja. Så det er sådan lidt jeg gør i forhold til det her med at få energien op i hvert fald. Og hvis du skulle tænke på noget, der sådan giver dig god energi, hvad kunne det så være? Det er som regel noget, som på en eller anden måde afstammer i skateboarding. Jeg kan være i vildt dårlig humør, og så gå ud og skate, og så komme tilbage og bare være i det fedeste humør. Ja. Måske noget stykke tøj, eller et eller andet, hvor jeg sådan bliver ekstra hype på et eller andet, og nu skal jeg ud og skate, fordi jeg har fået nogle nye shorts, eller et eller andet den stil. Men på det sidste er jeg også begyndt at tage rigtig mange fotografier, tage billeder og sådan noget. Så det her med at skyde et eller andet, og så får man filmen tilbage og kigger på det, og så er det måske ikke lige så fedt, som det man lige måske havde håbet på. Så der er utrolig meget af det her med at lære og på en eller anden måde lave nogle fejltrin, som skateboarding jo også handler utrolig meget om, at prøve, og så til sidst lykkes med et eller andet. Ja. Carla, hvis du skulle tænke på noget, der gav dig god energi, hvad kommer du i tanke om? Altså, det er jo ikke på den måde en specifik ting, men det der med sådan, det der giver mig god energi, er, at jeg kan mærke, at alle synes, at vi alle sammen skal have en god energi. Især sådan på en produktion, eller sådan, hvis man skal være sammen med nogen. Altså, det der med, at man træder ind i rummet og tænker over, at det, der kommer ud af en, rent faktisk sådan, betyder noget i andre. Eller sådan. Jeg ved ikke, om det er snørklet, men det der med sådan, at tage ansvar for andres humør, og ikke komme ind med den der, du ved, så er jeg cyklet 20 km herover, og sådan, du ved. Så det der med at være opmærksom på andres energi og humør, og sådan, når jeg kan mærke, at folk gør det omkring mig, det giver mig god energi. Mest ubrugelige talent. Jeg skulle til at sige OCD, men det kan man jo lige godt bruge til noget nogle gange. Køre på skateboard, tror jeg. Det er bare sjov og ballade. Så nok det, jeg ved det ikke. Carla, hvad kan du for eksempel gøre, når det er, at du er lidt nede og kan mærke, at du er i lidt ærgerligt humør eller sådan low på energy? Har du så sådan et ritual eller et eller andet, altså, der er virkelig sådan stadier af det, vil jeg sige, fordi sådan, kan jeg mærke, at jeg netop bare lige skal have et spark i røven. Ja. Så sådan, kender jeg godt nogle metoder for, hvordan jeg lige kan få noget mere energi eller sådan noget. Det er for eksempel at tage ned og træne og høre noget høj musik. Men altså, er jeg helt nede i kuldekælderen, så skal jeg bare ligge i min seng. Altså sådan, så er jeg også, du ved, slap af. Point of no return. Så er det bare sådan, så må man overgive sig til, okay, det er virkelig en lortedag i dag, og jeg har det virkelig, alt er øver, alt rammer sammen, og sådan, selvfølgelig, hvis det kan lade sig gøre. Ja, altså sådan, nu har jeg ikke børn, og du ved, men skateboard. Det kan være ærligt, det kan være det. Det kan være det, jeg skal begynde på. Det lyder. Ej, men der er de dage, hvor man har det mega hårdt, og så sådan, har man bare ondt, og så det er virkelig point of no return, faktisk. Så det er bare sådan, at telefon på forstyr, ikke? Og så sådan, nu skal jeg bare slap af. I hi. Ja. Hvad med dig, Rune? Hvad gør du? Skateboard. Men jeg er skateboardet, men ja, altså det kan godt være svært nogle gange at hive sig selv op, synes jeg. Men ja, det er som regel nok brættet, men det kan så også godt være lidt en ond cirkel for mig, hvor jeg sådan, så er i dårlig humør, så sådan, gider fucking heller ikke at tage ud og skate, og det er også regnvejr, og hvad skal man også gøre, den der.
det der spot der, det gider jeg ikke, eller whatever, et eller andet. Men så når jeg endelig får det gjort, så kommer jeg tilbage med den fedeste energi. Og det er måske det, der er det vigtige ved når man er i de der sådan lows, at man sådan aktivt går ind i det, for at finde noget fed energi igen og få energien op. Det kræver ligesom et aktivt valg på en eller anden måde, at man ligesom tager det der, man springer ud i det og siger, okay, nu skal der altså ske et eller andet. Ja. Føler jeg, at der skal være et ansvar på jer i forhold til at skulle præstere en god energi og dele den med andre? Det kunne fx være jeres følgere eller fans. Jeg tror for mig er det, føler jeg helt bestemt et ansvar. Ja. Altså hvis det er whack at være sådan en sur en, hvis folk sådan spørger om et billede eller en autograf eller whatever, et eller andet, man ikke gider, eller man ikke giver dem et smil, eller ikke tager imod det kompliment, de måske kommer med, eller sådan et eller andet på den måde. Så på den måde synes jeg, det er utrolig vigtigt, og der synes jeg, jeg prøver næsten i alle situationer, at komme med den fede energi og give den tilbage, fordi at det er også noget af det energi, som jeg også på en eller anden måde lever højt på nogle gange, når der kommer nogen og giver mig et eller andet kompliment om, men den der gang, da du var på tur i Canada, det der, og du lavede det der trick, og så kom du sammen med ham der, det har bare ændret hele mit liv, og jeg bare sådan, okay, du står der og siger til mig 15 eller 20 år senere, og det er bare sådan, det får jeg rigtig fed energi. Det kan jeg godt forstå. Det er bare sådan, det er bare sådan så er der vibes. mening i det, jeg egentlig render rundt og laver. At du sådan inspirerer andre. Det kan jeg godt få fed energi af. Hvad med dig, Carla? Føler du også et ansvar? Altså, jeg føler et kæmpe ansvar, men det tror jeg bare, jeg gør generelt. Jeg bryder mig meget om, hvad folk tænker om mig i virkeligheden. Altså også bare sådan, jeg synes, det er selvfølgelig vigtigt at være et ordentligt menneske, sådan helt generelt. Og så er der jo så er der et ansvar på alle mulige måder, fordi at jeg deler, og det måske har et impact på folk. Traske rundt til en lys morgen. Så har jeg altid høje hæle på. Høje støvler eller høje hæle. Det er for det meste støvler, fordi jeg er også lidt behageligere at have på. Så føler jeg mig lidt mere i mood. Nu skal vi videre til noget andet, og det kommer til at handle lidt om, hvad I igen vil have på, når I skal skrue op for energien. Så Rune, hvis du skal skrue helt maks op for energien, og du skal ud og skate til det her, til OL. Ja. Noget, der vil du så tage på? Hvad tager du? Noget, der matcher? Men hvad tager du på? Nok noget, der matcher i en eller anden grad. Det er Carla helt ret i. Er der en yndlingsfarve, der skal matche i? Nej, det kan være meget forskelligt. Jeg har haft et eller andet trip med tingene helst ikke må være røde. Det ved jeg ikke. Det gik jeg væk fra på et eller andet tidspunkt. Da jeg var yngre, der var vild med rød og skete altid rød og sådan noget, men så var der et eller andet. Der var noget med noget rødt lys og noget et eller andet. Det er sådan noget OCD-lort. Det behøver vi ikke at komme ind på. Men altså for mig, noget nyt. Ja. Noget nyt, det kan virkelig godt skabe fed energi for mig. Altså, hvis det giver ligesom selvtillidsboost. Ja, præcis. Et eller andet, som jeg ikke har haft på før. Men altså, det forstår jeg godt, noget nyt også. Det er rimelig basic nogle gange. Ikke? Det er ikke noget med, der er en eller anden fin galakjole eller et eller andet. Altså, det er jo sådan lidt stadigvæk det samme. Og det heller ikke kunne jeg forestille mig, at det skal nok sidde sådan, eller sådan, du skal nok også have det behageligt i det. Ja, præcis. Ja. Så for mig er det stadig det der, bare sådan noget, der er sådan lidt baggy, lækkert. Det kan være en hoodie, en crewneck, et par bukser. Har du sådan lucky shoes eller sådan noget? Er det sådan en ting, man... Nej, fordi vi smadrer jo sko som på de holder ikke så der var du så glad for noget nyt. Nej, men et lækkert suit eller noget, hvis man skal til bryllup eller sådan noget, så smider man da et suit på eller andet. Og så er man jo sådan en helt anden person. Det kan også men er det sket før, at nogen har skatet i et suit? Er det noget, du har set? Jeg har skatet i et suit før, men bare sådan noget kampagne, reklame, films, halløj, du ved, ikke? Ja, en god blazer kan man godt skate. Ja, sådan lidt oversize, så kører det. Ja. Hvad med dig, Carla? Hvad tager du på, når du skal skrue max op for energien? 100% høje hæle. Altså sådan, det er jo så ikke hvis jeg skal ud og bevæge mig helt vildt meget, men sådan, hvis jeg sådan skal hanke lidt op i mig selv, så er det 100% at sådan tage et par hæle på. Ja. Sådan støvler eller sådan, noget med en hæl. Fordi sådan, der er bare noget med holdningen, du ved, for jeg kan godt lide det der normalt, når jeg sidder altid sådan her, og sådan, du ved, fordi man kan, så hvis ikke også man kan, så sådan, du ved, så tager man sig lidt mere sammen, og sådan der, Sådan på café eller noget, sådan typen, der altid. Så bliver man lige pludselig lige sådan. Man må gerne være lidt behagelig til ja, det er det, præcis. Men sådan, så det er helt klart det, der gør, men sådan lige sådan switcher en energi op. Inden jeg lige giver slip på jer, så skal vi lige forbi en hot or not. Solbriller på indenfor. Hot eller not? Jeg giver det sgu en hot. Ja, men det er meget irriterende. Hvad er det, der er irriterende ved det? Du kan ikke se noget. Ja, eller så det var ikke engang udefra. Jeg tænkte på folk sådan udefra, hvis jeg synes, det var meget irriterende, for jeg føler, at det giver sådan lidt en arrogant udstråling. Men det gør det jo også. Nej, det synes jeg ikke. Det må folk skulle stille om. Altså, men jeg giver den sgu en hot. Ja. Det er fedt nok. I det hele taget skal folk 100% selv bestemme, hvad de gør.
der tror jeg det skulle mere på noget der. Ja. Det er fair. Men det er også fordi, jeg vil godt lide, du ved, hvis man så står og snakker med et menneske, der har solbriller på indenfor, det bliver også sådan, der bliver faktisk mega ukoncentreret, fordi hvor er dine øjne, og så er det der kører i mit hoved. Ja, giver man bare op. Tusind tak, fordi I ville være med i dag. Tak selv. Carla Aleydi og Rune Glifberg. Ja. Det har været en fornøjelse at snakke med jer. Lige måde. Tak, det var fantastisk.